i C3-toget 52.65 til resten. Og så hedder den 50.65. Og så holder Skæringstoget der. Så kører 50.04 til Aalborg den vej. Nu skal den til København og den vej. Så hedder den 52.04 til Frederikshavn. Nej, fra Frederikshavn til Aalborg den vej. Der dyttede det, kunne I høre. Så der drejer han. Det var 50.04 og 52.04. Så holder der et tog der. Den hedder... Der kan I se, der racer. Så her holder der os. Så 50... 6, 5. Nu er han også på vej ind. Så har vi jo selvfølgelig Frederikshavns station. Der har vi X-bussen fra Frederikshavns Kirke. Så jeg befinder mig lige nu her på Frederikshavns station. Det er spor 2. Det er spor 3. Spor 4. Og så har de selvfølgelig også spor 1. Så. Nu skal han jo til at køre. Nu står der jo selvfølgelig Frederikshavn der. Men lige om lidt, så kan I se, der står noget andet. Til Skagen. Se, så har han også grønt signal nu. Det var lige en kanon. Så kan I se, så er der allerede grønt signal, men han har jo selvfølgelig ikke kørt den endnu. Den hedder N2, den der. Der står S dernede, så han må jo faktisk egentlig godt køre. Det tror jeg i hvert fald. Så, der kan det være. Der har vi posthuset, kirken, så har været X-bussen, Aalborg. Så har vi skibene og sådan noget.
Ja, men tak fordi I så med på min video her i sendt. Vi kan lige så godt tage et Skagenstog med. Men tak fordi I så med min video her i Frederikshavn. Husk at give video et like. Og det var IC3-togene og Skagenstoget. Men der er spor 1, spor 2, spor 3. Så tak fordi I så med. Og der har vi Bybus 1. Kører ikke i rute. Så kører han ud til Aachen nu, kan man se. Men i hvert fald tak fordi I så med den her video 2015. Husk at give video like.